Tillykke med sejren, Toke. Jo, tak. Der var meget spil undervejs. Ja. Men ikke mange mål. Nej, kun et. Ja, hvordan kan det være, at det skulle vare så lang tid? Det var nok, fordi det var sådan en tæt kamp. Alle for begge hold forsvarede godt. Ja. Målmændene stod godt. Ja. Så er det svært at score mål. Ja, men du fik alligevel sat den ind. Ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo, det var vel nok, fordi der kom en bold ned til vores angriber. En angriber, så dribler han ind mod linjen, så kommer målmanden ud, så spiller han tilbage til mig. Og så skal jeg bare stille og roligt sætte den ind. Så du var simpelthen på det rigtige sted, yes, på det rigtige tidspunkt? Ja. Ja. Ja, og så er I jo så videre nu. Ja. Og I har jo ganske udmærket hold, kan jeg se. Ja, det er meget fint. Næste runde, er det sidste runde, eller skal I videre endnu? Jeg håber på, at vi kommer videre. Ja. Hvor langt er noget i sidste år? Jeg røg ud i første runde til Kibæk. Åh, for pokker, så det var en kærkommen revanche, den her. Ja, men det var ikke mod, det er mod Hvidbæk nu jo. Så. Ja, ja, men altså en kærkommen revanche i at gå videre. Ja, ja. Så super. Yes. Jamen, tak skal du have. Det var så lidt.